Og så vise den, hvordan man drejer. Yes. Godmorgen, det er tirsdag den 31. januar. Nu er vi endelig i Sankt Anton. Det har sneet hele natten, og det sneer faktisk stadig lidt. Det er meningen, vi skal se, om vi kan komme op lige på pisten i dag og lige få prøvet det lidt af. Vi ser lidt på, hvordan det er med vejret. Vi er på vej op for at lege ski nu, og så skal vi lige mødes med turistkontoret. Vi skal også have vores liftkort. Vi skal også have vores liftkort, så vi rent faktisk kan komme op på bjerget. Vi kommer nok ikke til at ski så meget i dag. Bare lige få en følelse for det, især på grund af, at jeg ikke kan finde ud af det overhovedet. Så det skal Mathias lige lære mig rent faktisk, hvordan man gør. Så det er ikke super fedt. Men forhåbentlig så kan jeg lære det hurtigt. Vi må se, hvordan det går. Forhåbentlig brækker jeg ikke noget. And my pen? Oh, sorry. At 10 euros, please. Så liftkort. Skal vi op og udstyre? Really? Plane? Yeah. Yes. I'm the mainly taxi. Yeah. I'm mostly here to film him. Yeah. He's a rider and Nu Daniel får sine støvler. Passer de? Fik nogle gode støvler? Jeg aner intet om det her, men fik at vide, at det passer, som vi skal. Super. Nu mangler vi bare lige nogle ski, og så skal vi hurtigt ned og tale med turistbureauet, og så skal vi forhåbentlig ud og ramme The Slopes. Så fik vi lavet nogle ski til mig, og nu skal vi bare lige ind og snakke med turistbureauet. Så har vi været til møde med Østrigs Turistbureau, og det gik super, og vi har styr på det hele nu. Så nu skal vi bare hjem og klæde om. Og nu skal vi satme ud på ski. Så skal vi satme ud på ski og op på bjerget. Det er 4 måneder siden, jeg var på ski sidst, tror jeg. Det er sådan cirka 8 år siden, jeg sidst var på ski, så det skal nok gå godt. Det er tidligere vidst, at det er 8 år siden, jeg sidst var på ski. Jeg tror nok, det passer ikke. Jeg tror, jeg har været 10, så det er 10 år siden. Så jeg tror, jeg er blevet intet om det. Bare direkte med op i parken. Ej, nu må vi se, hvor meget jeg kan finde ud af. Forhåbentlig så lærer jeg det hurtigt. Jeg har kørt ned ad bjerget 2 gange nu, og jeg er mildest talt elendig. Jeg har spurgt Mathias og William, som begge to er mega gode til ski, at de skal vente på mig, og at jeg skal lære alt det her. Jeg gør sgu mit bedste. Lige nu er det bare, det er mest simpelt bare et sving, jeg prøver at få styr på, men ja, jeg skal bare lære det. Jeg skal bare blive ved med at prøve mig frem, og så skal det sgu nok gå. Men det er fandme flot her. Det kan man sgu ikke klage over. Starten på de sorte hop. Så vi vil bare lige vise, hvor langt kan det komme, hvis vi tager hjem. Hvad siger du til det, Danny? Jamen altså, jeg kan mærke, de sorte er lige rundt om hjørnet. Ja, godt. Og så vise den, hvordan man drejer. Yes. Ja. Der kører. Kom så. Ja. En af de frække, hva'? Brænder. 4 sving i træk, uden at stoppe. Godt gået. Ja, nogenlunde. Er vi på vej op i liftene. Vi har lige været ude at stå med Danny, men han skulle lige have en pause. Det er lidt hårdt at skulle lære sig på ski og så videre. William, vores ven fra Danmark, han er hernede på sæson, så ham tager vi lige en tur med. Eller ham tager jeg lige en tur med, mens Danny lige tager en pause. Så vil vi lige vise, hvordan det skal gøres. Yeah. Så kører vi. Så fik vi en lille tur
Nu tager vi tilbage til Danny. Nu er vi på vej op til Randel. Auf Randelbahn. Wir leben in Deutschland. Ja. Vi har lige... Nej, nu kører vi, ikke? 1, 2, 3. Nu. Nå. Vi har lige spist frokost, og nu er vi på vej op til, hvad er det, der hedder? Rente. Hvor snowparken ligger. Hvor snowparken ligger, han skal lave tricks, så vi tager lidt billeder af det. Man kan se, det regner sgu bare. Det er lidt lort. Nu er vi nået op til parken, hvor der er rails og lidt af hvert. Ting, som jeg ikke har forstand på. Mathias render rundt og laver nogle tricks. Jeg får taget nogle billeder og fået taget lidt video af ham. Jeg er overhovedet ikke god nok til at være på den her trækpiste endnu, så jeg render bare rundt i mine skistøvler og er lidt i vejen for alle andre. Forhåbentlig så får vi nogle fede billeder ud af det, som jeg viser jer her. Er du okay, bro? Er du okay? Jeg er alene på vej ned ad bjerget nu. Jeg har sindssygt ondt i min venstre fod. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Jeg tror, for den sådan cirka en uge siden, da jeg øvede udspring i svømmehallen, så overstrakte jeg min venstre fod, i det jeg hoppede ud. Og jeg tror, det der bare nager mig lige nu. Mathias og William, de bliver oppe ved parken og får lavet nogle tricks. I mellemtiden så tager jeg ned og redigerer nogle billeder og får redigeret noget video. Det er nu kl. 11 om aftenen. Der skete egentlig ikke så meget mere, efter jeg kom ned fra bjerget. Mathias kom ned bare lige en time efter. Så har vi sådan set bare slappet af. Er der vlog? Der er vlog. Nej, okay. Så har vi sådan set bare slappet af. Jeg fik redigeret noget video og nogle billeder, og så tog vi ud at spise. Mathias og William tog også op og fik nogle skud af noget afterski. Ellers så der skulle egentlig ikke sket så meget mere. Så søger vi at finde ud af helt præcis, hvordan det skal gå ned i morgen, fordi i morgen er vores eneste dag med godt vejr. Så vi skal forsøge at få alle de bedste skud, både med dronen og din Ronin og det hele. Vi får travlt i morgen. Vi får rigtig travlt i morgen. Det skulle åbenbart sne, ikke? Heldigvis sne i morgen. Jamen det skulle det også have været i dag, og det regnede hele dagen i dag. Det regner i morgen, står der. Fuck. Regn i morgen formiddag, og så skulle det klare op om eftermiddagen. Ja, det bliver sgu travlt i morgen eftermiddag. Vi må gøre, hvad vi kan, og så tager vi den derfra. Så vi ses i morgen.